Proteinsyntese. Transkription. Cellen med en cellekerne polymerasen er et enzym, der hjælper messenger-RNA'et til at kopiere DNA'ets baserækkefølge. Derefter samler DNA'et sig, og messenger-RNA'et kan nu komme ud af cellen og op til ribosomet. Translation. Transport-RNA med aminosyre kommer og aflæser baserækkefølgen på messenger-RNA'et, og derefter samler aminosyrerne sig til et protein.